Hvis du ser her, det her, det er juleaften, og det er i 2000, kan du se, han har faktisk grå øjne, ikke også? De ser grønne ud, fordi der er, jeg ved ikke hvorfor, men der er, jeg ser mine, de er også, de er grønne med lidt grå i, ikke? Der er grønt inde midt i der. Hans, de er grå. Men så prøv at se her. Det her, det er Alex efter september. Hov, vi har problemer her. Det er det efter september, og det er taget af en professionel fotograf fra Esbjerg Kommunes skoler. Ikke? De er grå, ikke? Der er et eller andet galt, ikke det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, om man skifter øjenfarve flere gange i løbet af... Men det kan man måske godt. Nej, det tror jeg ikke, man kan. Det er den sidste juleaften i Esbjerg Ø. Det var en god aften, kan jeg hilse at sige. Vi spiste kinesisk and. Og grund til, at jeg ser så, har så store øjne, det er, fordi det var rimelig svært at tage billeder af barn og mig selv, fordi vi var alene, ikke? Så det var lidt svært at få til at se rigtigt ud, når man ikke er øvet i det. Men,